mig, at kommunalbestyrelsen har været fuldstændig enige om, at det her det var vigtigt at investere i, og lave et godt partnerskab med B45 ved Djurs om at skabe den her nye bygning, som på samme tid så respekterer den store historie, som bygningen også er udtryk for. Der er rigtig mange i Grenaa og omegn, der har haft deres gerning her, og det har forplantet sig ud i mange familier. Og derfor har det været også med følelse, at vi har skulle afgøre, hvordan giver vi GD's hovedprofilbygning et nyt udtryk og en ny funktion med respekt for alt det, der er foregået her. Vi er alle enige om, der har været involveret i det, at det er en kanon måde at respektere det, der var, skabe noget, vi har brug for nu, og så samtidig vise retningen til fremtiden. Og den retning, der er i den bygning her, den indeholder for det første, at vi har set, at der er kraner i Grenaa, og det hjælper lidt for humøret. Og der kommer flere, vi skal videre bagved. For det andet, at vi er en by, og dermed også en kommune, der vi er unge. Og det er unge, der skal bo for. Og det er unge, der også kommer til os udefra og ser, hvor godt her er, og hvor dygtig man kan blive ved at gå på uddannelsesinstitutioner i Grenaa. Og så skaber vi også et ungdomsliv omkring dem. Så vi på den måde viser, at vi også er en ung kommune. Men alt i alt, tillykke til B45. Tillykke med de dygtige håndværkere og arkitekter, som har skabt det her fantastiske bygningsværk med respekt for fortiden og retten til fremtiden. Og så især tillykke til de mange unge, der de næste rigtig mange år får et godt ungdomsliv og et godt uddannelsesliv i Grenaa. Og med de ord, så klipper jeg, og så er der adgang.